På Sorø station kan man få en lille glad kop kaffe, og så kan man snakke med en, der er flyttet til Sorø. Han og ægtefællen er vildt begejstret. De har 3 børn, som bruger skolen og er meget, meget begejstret på. Ingen tid har de fået et fantastisk netværk. Og udover at de er bestyret af, eller ejer caféen på Sorø station, så er Skotte ambassadør, og man må meget gerne kontakte ham for at høre mere omkring, hvor dejligt der er i Sorø. Så på Sorø station, der er der en velassorteret kiosk, som I er to, der driver. Hvordan får man den tanke at lave en café i konkurrence med 7-Eleven? Jamen 7-Eleven var jo ikke. Og der var faktisk ikke noget, der var en tom café eller tom stationsbygning. Og der var ikke noget liv heroppe overhovedet. Der var en parkeringsplads og en tom bygning. Og så kiggede vi os lidt rundt og sagde, hvad mangler vi heroppe, siden vi flyttede herned? Og vi manglede en god café lokalt, fordi der er jo nogle caféer inde i Sorø by. Så tænkte vi, vi må undersøge, hvad der er af muligheder her. Og så fandt vi ud af, at der er ret stort pendlerliv fra Sorø station, der tager til København og Odense. Og så var kundegrundlaget der. Og så var det jo sådan set at hoppe ud i det. Altså, det er jo noget, vi aldrig har prøvet før. Så det var meget spændende. Men er det så sådan, at man kommer ind og lige køber en bolle og en kop kaffe og sætter sig i toget og spiser? Eller hvordan foregår det? Det var sådan, det startede rigtig meget. At det var, at det var altså boller og hus og, hvad hedder det, og kaffe, den lige kort skulle tage med. Men nu er det jo sådan blevet en café, hvor folk kommer også og hænger ud som på en café. Og vi er åbent fra 6 morgen til 5 eftermiddag, og der er næsten mennesker altid. Undtagen lige nu, hvor I er. Så det vil sige, at når man skal hente nogen på stationen, så kører man ned i god tid, og så sætter man sig lige og hygger sig? Ja, det er der mange, der gør. Der er faktisk også nogen, der står af toget for lige at få en kop kaffe og tage den næste tog videre. Det er da ret utraditionelt. Det er en kvalitetsstempel, kan man sige. Der. Så ja, det er det. Det er det faktisk både. Det er vel, fordi nu er der ikke noget service i togene, så derfor er det meget rart lige at hoppe af. Jamen, det passede jo så godt, da vi skulle til at starte i marts 2015, der en uge før vi åbnede op, der holdt DSB op med at servere kaffe og sælge kaffe i togene. Så det, altså, det var, lige, var det fordi, I startede? Jeg tror, det var et tegn på, at vi skulle være landsdækkende, tror jeg. Så nej, det passer rigtig godt, og folk er rigtig glade for det. Og så laver vi også noget, altså for kaffe og lille resteri, der hedder Ø-resteriet, som ligger lige flyttet til Møn, og det er jo vanvittigt god kaffe, som de laver. Og det kan folk bare godt smage. Men en anden ting, som Sorø Kommune er glad for, det er, at du har taget ambassadørkasketten på. Ja, til de blå plader, til cyklen. Til. Ja, men det var en idé, jeg fik faktisk, hvor jeg sad, fordi vi selv tilflytter fra København, og hvad savner man lidt, når man kommer ned, og måske lige inden man kommer ned, der hvor man står imellem 3-4 kommuner og byer og tænker, hvor skal jeg bosætte mig? Så savnede jeg lidt et eller andet sted, man kunne vide nogle flere ting om den by. Jeg havde en god ven, der flyttede herned, som var flyttet ned til Sorø året før, så jeg kunne få en masse at vide. Og så tænkte jeg, det må måske være en service, når man står i overvejelsesfasen, og så kan man som soraner komme herind og sige, hvad kan du fortælle os? Og så er det jo sådan et helt ærligt projekt, hvor jeg fuldstændig styrer selv, hvad jeg siger. Jeg skal ikke sælge noget for nogen, kommunen eller ejendomsmæglere. Så det, man får en ærlig snak med mig omkring det at flytte og bo i Sorø som børnefamilie eller bare som tilflytter. Ja. Så når folk spørger, hvordan er skolerne, så kan du sige, ellers kan du sige, de er super gode. Du kan sige, hvad du synes. Jamen, jeg har jo 3 børn, der går i en lokalskole. Jeg har selvfølgelig gået, men jeg arbejder på 2 af skolerne selv. Så jeg synes, jeg har et godt indblik i, hvordan det foregår. Jeg forbeholder mig retten til at sige min mening omkring de ting, jeg nu har oplevet. Men nu forholder det sig jo bare sådan, at de fleste ting, i hvert fald som børnefamilie, det foregår faktisk rigtig fint i Sorø. Og selvfølgelig vil der altid være nogle kritikpunkter, men det tror jeg ikke, man finder nogle steder, hvor der ikke er. Men så er fordelen vel også, at når man har børn, så kommer man hurtigt i forbindelse med andre forældre, fordi så snakker man til forældremøde, eller når der er sådan arrangementer for børnene. Ja, altså ens netværk er jo kæmpestort, hvis man bare tænker på berøring af andre forældre. Ikke? Altså det er jo, vi kender jo alle sammen, vi hilser jo alle sammen på hinanden her, stort set, fordi det er jo meget lokalt også. I og med Sorø er sådan en lang by med Frederiksberg, Sorø by og Pedersborg, så er det jo så, man ikke så meget med hinanden at gøre, tror jeg, i de forskellige bydele. Men lokalt anerkender man ligesom, man er. Altså i Sorø, når man mødes på gaden, lige meget man egentlig ikke kender for, så nikker man lige og hilser. Altså det er sådan lidt anerkendelse, at vi er en del af det samme samfund. Så har du udvidet din service, så hvis det er, at man kommer ned, så vil du godt være chauffør for at så køre rundt og vise alle de skønne ting, der er. Er det kun Frederiksberg, eller er det kun Sorø?
Jamen, sådan som det foregår, det er jo, man via kommunens hjemmeside, som faciliterer det her, så finder man min mail, og så skriver man en mail til mig, og så booker man en tid, hvor jeg ringer op, og så snakker om, hvad de har brug for, dem der ringer. Og så kan man jo så få en samtale, en times tid, hvor man sidder og snakker med, eller måske kan man få en samtale, og så en rundtur rundt. Og det er primært naturen, fordi det er det, jeg synes er helt fantastisk ved Sorø. Og så alt efter behov. Så det er jo aldrig den samme tur, man får. Det er sådan den samtale, vi har og kommer frem til. Hvad er de behov for? Hvis man har lyst til at se en skole, så tager vi forbi en skole, hvis man gør det. Men en ting, vi ikke gør, vi kommer ikke til at køre forbi huse, der er til salg. Det, fordi det er ikke min rolle. Altså, jeg er ikke sælger. Jeg er ambassadør, for at sige det. Så jeg skal jo faktisk bare vise, hvad min holdning og mit syn på sorg og omegn. Og det er naturen i mit univers. Og så gør kommunen jo meget for at få virksomheder til Sorø. Hvor meget har du engageret dig i det? Jamen, jeg er med i en del netværksgrupper, hvor jeg er ret ny i det samme. Så jeg har mest været med som observant til det. Men da vi startede op her, der havde vi jo rigtig, rigtig godt samarbejde med kommunen. Altså, vi fik jo ikke økonomisk støtte overhovedet, men vi fik eddermame sparring, og vi fik råd og vejledning. Og vi kunne bare ringe, og døren er altid stået åben. Så på den måde har det været sådan uvurderligt for os, fordi vi er jo helt nybegynder i det her felt. Og det tror jeg rigtig mange kan drage nytte af, hvis man lige opdager det i hvert fald. Så det er noget, der smitter ind, og det er, at nogen spørger, hvordan er kommunen som erhvervskommune? Så siger du, at den er eddermame god. Ja, med egen oplevelse, ja. Altså, jeg kan jo ikke sige med andre, hvad deres oplevelse er, men min egen oplevelse, så vil jeg helt klart sige, at hvis en lille iværksætter, som vi er, så det, tror jeg, det er et godt sted, hvis der selvfølgelig er et marked for det. Ikke? Altså, det så ja. Hvordan får man fat i dig? Jamen, man skriver på min mail, ts.skotte@stentoft, eller også ind på vores Facebook-side, Skotte og Stentoft Facebook. Det er sådan de to. Ellers skal man, der er også på vores Facebook-side, der er også telefon, når man kan ringe til. Så, ellers kommer man bare forbi og få en god kop kaffe. Så.